Velkommen til bloggen. Hvor er vi i dag? For helvede. Ej! Okay. Okay, velkommen til bloggen, hvor vi i dag er ude og lede efter en ski, fordi vi har en Jerry med os. Kæmpe Jerry. Håber I vil like og subscribe for more content. Og støtte mig på Patreon. Og følge Lukas' OnlyFans. Peace out. When everything is said and done, to looking for answers, if only one turn my back. For the reason we come undone. Can I get a hiya? Oh yeah! Hiya! Hiya! Hiya!